alle sammen. I dag vil vi gerne lave water challenge, og ja, hvis I ikke ved, hvad det går ud på, så er det, hvor det er, at man har nogle spørgsmål. Jeg har lige skrevet på min iPhone, og hun har skrevet på et stykke papir. Og så er det sådan, det er der for eksempel hende, hvilket nummer bruger jeg på, og så svarer hun 14, for eksempel. Og så siger jeg det forkert, og så har vi noget vand herovre, og så må jeg så sprøjte det på hende. Ja. Så ja. Nu begynder vi. Jeg starter. Okay, du starter. Skal vi skifte? Ja. Okay. Hvad år blev jeg født? 2002. Ja! Ej, nu. Hvad hedder min far til mellemnavn? Nej. Det er min. Kom nu. Hvad de tænker på om? Ej, kom. Hvad er dit svar? Juleskov. Juleskov. Skov. Det er godt forkert. Ja, jeg tager mig. Okay, det er forkert. Det var juleskov. Jul. Ja, det er juleskov. Ej, det havde jeg sagt i starten. Hvad? Nej, vel, det kan være. Kom her. Står her. Det er det. Skål din telefon. Min telefon! Hvad hedder min bedste veninde? Er det ham ikke så? Katrine? Ej! Er det Emilie? Ej!